Vi skal lave trickshots, og du skal gætte, om de er fake eller ægte. Fordi nogle gange, så kan de trickshots, man ser på YouTube, godt være lidt for vilde til at være helt sande. Lad os gøre det. Chili og Wahid. Jeg synes, I ligner nogen, der er gode til at spille fodbold. Ja. Det er det. Vi skal lave trickshots, og vi har spurgt jer, hvad for nogle trickshots I gerne vil se. Og jeg valgte dem her. Så lad os komme i gang. Er I klar? Ja. Det var den første. Sådan. Det her skud. Hvad siger du? Var det fake eller ægte? Den her, den er faktisk fake. Men hvert enkelt trick, det er ægte nok. Det eneste vi gør her, det er at optage hvert trick for sig. Og så klippe det hele sammen, så det ligner et sammenhængende trick. Var den for lav, der skud? Ja, man, ja tak! Er vi klar? Du rammer bare. Sådan! Nem. Hvad med det her skud? Var det fake eller ægte? Hvad tror du? Den her, den er ægte. Altså, det tog godt nok mange forsøg at få den i kassen. Var den ikke inde? De rammer helt ægte ind i spanden. Vi vælger bare kun at vise den ene gang, hvor de rent faktisk rammer. Hvad så med den her? Var den fake eller ægte? Det her skud, det er nok så fake, som det nærmest overhovedet kan være. Det eneste ægte, det er faktisk min aflevering, og så Chilis lob videre til Wahid. For at kunne få bolden til at ramme ned i spanden, så laver jeg en 3D-model af bolden. Så tager jeg en masse billeder af den rigtige bolds overflade, så jeg kan få 3D-bolden til at ligne den rigtige bold. Så skal jeg også bruge 360-graders billede af det rum, vi er i. Det tager jeg med det her 360-graders kamera. Det skal jeg bruge for at få den rigtige belysning på 3D-bolden. Når alt det er fikset, så skal bolden sættes ind i stedet for den rigtige bold, lige efter Chili har ramt den. Og så skal den faktisk bare animeres, så det ligner, den rammer ind i væggen, ned i spanden. Så har vi et trickshot, der ligner, det var det nemmeste i verden. Ja! Det var vores trickshots. Hvor mange rigtige fik du? 0, 1, 2, 3. Prøv lige at skrive det her nede i kommentaren.